Jeg har valgt at aflevere opgave 1b som en mundtlig aflevering. Ligningen hedder 7 plus 4, parentes 2x minus 1, parentes slut. Det er lig med 3x minus 5, parentes x minus 6, parentes slut. Det første vi skal gøre, det er at fjerne parenteserne fra ligningen, og det gør vi ved at gange det firtal, der står her, med hvert led i parentesen. Det vil sige 4 gange 2x og 4 gange minus 1. Det samme gør vi på den anden side, hvor det er 5 gange x og 5 gange minus 6. På den måde så finder vi frem til, at det bliver 7 plus 8x minus 4, og det er lig med 3x minus 5x plus 30. Grunden til, at der bliver plus 30 her, det er fordi, at vi ganger et minus med et minustal, og når man ganger minus med minus, så bliver det til plus. Hernede skal vi så have samlet x'erne på samme side, og det gør vi ved at flytte det 3x over på denne side, og 5x over på denne side. Når x'erne springer over lig med-tegnet, bliver det fortegnet ændret. Så de plus 3x, der er her, bliver til minus 3x, og de minus 5x bliver til plus 5x. Det samme sker på den anden side. Når vi så har lagt de tal sammen, finder vi ud af, at 10x det er lig med 27. Og da vi skal have x til at stå alene, fordi vi skal finde ud af, hvad x er lig med, så skal vi dividere de 10x med 10. Og det samme skal vi gøre på den anden side, for man gør altid det samme på begge sider. Og det vil sige 27 divideret med 10. På den måde finder vi frem til, at x er lig med 2,7.